Ny dag, ny lækkerhed, mine damer og herrer. Der er jo stadig gang i transfervinduet. Og vi er her selvfølgelig stadig. Det er klart, i går aftes, det helt store i går, inden sovetid i går. I går der lavede vi en video, hvor vi sagde, at det som hedder United's sidste bud på Magnus. Så det helt store i går, det var, kom der en melding tilbage fra Chelsea i går omkring Magnus. Og det gjorde der. Ikke? Og de afviste budet med, at de vil gerne have lidt mere. Det er meget tæt på hinanden. De vil gerne have lidt mere Chelsea. Ikke? Og så var der snak om, at United, ja, men hvis Chelsea ikke tager det her bud her, så går United væk. Så dropper de Mount-dealen. Men. Som vi kender United. United er jo en joke-klub til at forhandle. Og alle ved, at United nok skal betale overpris, hvis det virkelig... Ja, hvis de... Altså, de er desperate jo, ikke? Sådan er det. De vil have den lukket og så videre, ikke? Så må ikke, at United betaler. De er helt væk. De er jo helt væk, ikke? Så ja, det var det seneste nye i går, ikke? Vi kommer til den lige om lidt, ikke? Den står her et eller andet sted, ikke? Nå, nu kører vi. Tottenham har inkluderet Mickey van de Ven on shortlist for ny centerback. Okay. Så det er det niveau, Tottenham er på. De er længere nede af niveauet. De kan ikke signe top spillere, Tottenham. De bliver nødt til at signe nogen, som er lidt mere spændende. Og ham kender jeg ikke, Mickey van de Ven. Ham kender jeg ikke, sjovt nok, vel? Og så arbejder jeg også på ham der, Tapsoba, som vi kun kender fra FIFA. Jeg tror, det var Leverkusen, spillede. Det var et eller andet Tyskland, spillede for i hvert fald, ikke? Okay, han spiller for Wolfsburg, ham her, ikke? Så ja, det må vi se. Tottenham, de arbejder i hvert fald på at signe nogle lidt længere nede af ranglisten. Ikke? Så når man er Tottenham, for jeg tænker, hey mand, skal Tottenham ikke ud og signe nogle store navne? Det ser ikke sådan ud. De har lige signet ham der målmanden fra Empoli, der ved ikke, nu glemmer, hvad han hedder. Ham lige signet målmanden fra Empoli, ikke? Som jeg ved ikke, om han er den første målmand eller anden målmand, vel? Og så er det de her designer. Så ja, når man er Tottenham, jeg forventer ingen gigaspendings i Tottenham. Det er klart, at Maddison designer de selvfølgelig her snart nok, ikke? Men ja, Tottenham kan ikke konkurrere på det højeste niveau. Det kan de ikke. Det er også derfor, de slutter som nummer 8. Ikke? Så når vi skal lave prediction på, hvor Tottenham slutter, ikke? Så bliver de nok omkring 8 igen. De kan også godt blive 6 og så videre. Men der er ikke rigtig nogen, der tror på top 4 til Tottenham næste år. Vel, det tror vi ikke rigtig på. Vel? Og det er også derfor, at Levi han godt ved, at hvis de giver Kane væk, så kan det blive rigtig grimt. Så har de selvfølgelig Richarlison på toppen. Ikke, men han er ikke Kane, vel? Så ja, Tottenham, hvad de... ja, det er helt væk. De er helt væk, ikke? Roma og Leeds, de er i gang med at lukke en aftale for Llorente, som er klar til at joine Roma indtil næste sæson. Okay. Jeg ved, jeg kender ham ikke, Babbe. Jeg kender ham ikke. Så det må vi... vi må være hurtigt videre for den, ikke? Hurtigt videre for den, ikke? Og så, ja, Koulibaly, han er på vej til Al-Hilal. Hvad rager det også? Men ja, det har han valgt. Han har valgt de store penge, Koulibaly. Skiftet fra Napoli, hvor han var et monster. Skifter til Chelsea, hvor han startede sæsonen rigtig godt. Var det ikke første kamp, han scorede? Jeg tror, det var første eller anden kamp, han scorede, Koulibaly. De vandt kampen, og alt var godt. Men ja, han har ramt Saudi-land, babe. Det har han. Han må hygge sig med sine penge dernede igen. Vi kommer aldrig til at høre om Koulibaly igen. Måske om 3 år, hvis Senegal de kvalificerer til VM, eller så kommer vi aldrig til at høre om ham igen. Det er faktisk ikke rigtigt, fordi om 2 år, så er der klub VM, ikke? Så de er i gang med at lave til noget nyt, du ved, med 32 hold. Ikke? Så det kan være, vi hører om ham der, men altså, det er en givet turnering, ikke? Så ja. Hurtigt videre, ikke? Shit, hvor er det dumt at skrive Sauland, ikke? Nå. Aspilicueta venter på at få grønt lys for Chelsea, så de kan ophæve kontrakten, ikke? Termination of contract, ikke? Ophæve kontrakten, rive kontrakten i stykker, ikke? Sådan så han kan forlade klubben. Og det var det, de gjorde med... Det var det, United gjorde med Matic sidste år, ikke? At Matic havde 1 år til at være kontrakten. De blev enige om, at vi opsiger kontrakten, så alle kan komme videre i livet. Det ser ud som om, at det er det samme med Aspilicueta, som er klar til at joine Inter på en 2-årig aftale. Fin løsning. Og det er den rigtige Inter-signing her. Så han er sådan en lidt
så er der en, der er sådan lidt afdanket, lidt gammel og så videre. Det er sådan rigtig indersejling. De elsker de at gøre. Og Italien elsker, Juve elsker der også, Milan og så videre, så videre. Ikke? Og det er fordi, de ikke har penge til at gå ud og konkurrere du ved, med de gigasejling, så de er nødt til at hente sådan lidt mere. Okay, han er afdanket ham, men han er stadig okay. Så henter lige en dimmer lige, henter lige en ged, du ved. Ikke? Typisk italienske klubber, ikke? Og ja, det er Chelsea's nye angriber. Vi ved godt, at det er Chelsea's nye angriber. Ikke? Men han fortæller alligevel, hvornår at meldekødelsene er, og så videre, og så videre. Det er Tistelle, Romano, Tistelle, ikke? Tistelle. Og så er der den her med Rabiot. Der har jo været snak om rigtig meget Rabiot. Sjælmevejle, det har der været snak rigtig, rigtig meget om. Men, altså på en fri transfer, ikke? Men, jeg læste også i går, at det synes, at han fortsætter i Juventus. Juventus håber på at få grønt lys for Rabiot i de næste dage til at forlænge kontrakten, ikke? Der er optimisme til at få det gjort, ikke? Rabiot kunne være free agent i næste uge, ikke? Men Juventus tilbud er det bedste på bordet lige nu, ikke? United har ikke givet ham i det tilbud, vel? Og Rabiot, det er en lappeløsning, så derfor så er det ikke noget, vi ligger søvnløs over, at Rabiot ikke kommer til United. Det er bedre end ingenting, ja. Det er bedre, ligesom Sabitzer er bedre end ingenting, ja. Men man vil også gerne have noget, som, hvor det ikke kun er en kort aftale. Man vil gerne have noget, som varer lidt længere, ikke? Derfor også, man gerne vil have Mount, ikke? Fordi hvor gammel er Mount? Var det 24? Var det 24-25? Han er 24. Han er blevet 24 år. Det er derfor, det giver mening med Mount også, der ved, ikke? At han er 24, så der er muligheder for, at det kan blive bedre endnu, ikke? Der ved, ikke? Og ja, Tonali bliver ikke annonceret endnu. Og jeg læste, at Tonali han er blevet presset ud af Milan-ledelsen. Han blev presset ud af Milan-ledelsen til at skifte til Newcastle. Fordi altså selvfølgelig har Tonali ingen drøm om at spille for Newcastle. Hvad fanden skal han i Newcastle? Du ved, det er en klub, der lige er kommet til penge. Du ved, ikke? Altså, det er selvfølgelig passionen for Milan. Du ved, han er italiener. Du ved, at spille for en stor klub i Italien. Du ved, ikke? Det er der passionen er. Han har ikke nogen passion for Newcastle. Det er ikke noget, man altid har drømt om at spille for Newcastle. Men det er jo ikke nogen, der har jo. Vel? Altså, det er der ikke måske. Jo, måske hvis du er vokset op i Newcastle, så du var et lille barn, du ved, så kan det være. Du ved ikke. Men Tonali, han har ikke noget med Newcastle at gøre. Men han er blevet presset ud, fordi at Milan ledelsen gerne vil have de store penge, du ved ikke. Og så er agenten selvfølgelig også altid klar på at skifte. Fordi hvis man skifter, så tjener agenten kassen. Du ved ikke. Så ja, det er ikke det her. Det er ikke, hvad Tonali, han gerne vil. Han er blevet presset ud af Milan-ledelsen. Det skal man også forstå, jo. Det var også noget med ham, det Mudryk, det han blev presset til at skifte til Chelsea i stedet for Arsenal. Det var der også noget med. Det var der, baby. Så ja, det skal man lige vide, at det ikke er, fordi Tonali han står og siger, at det gik. Jeg tror, jeg blev stukket en myg eller andet, tror jeg. Det klør for sindssygt, man. Fucking ny baby, ikke? Så ja, han blev presset ud af mine ledelser, men det står der jo ikke her. Det skriver Romano jo ikke. Han skriver bare, at han skifter, du ved, ikke? Og ja, inden der forlænger med De Vrij i to sæsoner. Fint nok, det ved vi jo, ikke? Nå, Arsenal. Hvad så om Declan Rice? Kommer Declan Rice til Manchester City? Gør han det? Det må vi det ser fint ud af, ikke? Så shit, man. Hvis han gør det, Declan Rice, så er det for dumt. Det sker jo på den her video her. Hold kæft, hvor er det dumt, hvis han gør det. Han gør det, så er han simpelthen en gæld, mand, det er for dumt i skatten, jo. Altså, shit, hvor er det dumt, ikke? Ja, jeg tror, at jeg skal bestukke en mye her. Shit, mand, det er klart. Nå, Arsenal, de har confirmed, at de er klar til at byde en gang mere for Declan Rice, efter 75-15 blev afvist, ikke? Manchester City, de gør også klar til at fyre deres officielle bud af, inden der henter sig, vel? Altså, der skal Declan Rice jo bare sige, at han bare gerne kan komme til Arsenal jo. Spørgsmålet er, vil du komme ind på et hold, som med 100% sikkerhed vinder mesterskabet næste år? Eller vil du komme ind og prøve at se, om du kan presse fuskeholdene ud? Men Declan Rice, han er jo ligesom Grealish. Han er jo idiot jo. Han skifter jo land fra Irland til England, som vi havde den anden dag. Så han skifter derhen, hvor der er større chance for at vinde, og det er der i snydeklubben Manchester City, ikke? Så ja, jeg tror, at det kan være at skifte til Manchester City. Det tror jeg, han gør. Det må jeg sige, det tror jeg, han gør, ikke? Og så kan han komme ind og sidde på bænken der. Det kan også godt være, at han skal starte inden. Det kan være, at han skal starte i stedet for Gündogan. Det kan også godt være. Men ja, hvis det kan være, at skifter til... Shit, man er i myk. Jeg har blivet stukket af. Det er helt sygt.
Jeg skifter til Manchester City, så han bare er en, altså han bare er møgdyr, du ved, ikke? Altså det er fandme ulækkert, det er det, ikke? Så ja, jeg troede, at den var der med Arsenal, men den er intet, der er sikker med Declan Rice overhovedet. Det kan godt være, det er Manchester City. Det skal vi indstilles på. Det skal vi, ikke? Så ja, så han bare et ulækkert møgdyr, du ved, ikke? Typisk, ikke? Sådan er det, hvis man joiner den klub, ikke? Og ja, jeg ved ikke, hvorfor den kommer op igen med Koulibaly. Jeg ved ikke, hvorfor han viser den igen. Og her igen, ikke? Her igen kommer den op. Altså, det er tredje gang, han tweeter det, du ved, ikke? Det er helt væk. Så ja, så er der Ricardo Pepi, det ved vi godt, ikke? Og PSG's sportsdirektør, som ikke forlader klubben, ikke? Og så det her, det er igen et retreat fra tre dage siden, ikke? Igen. Altså, det er et lortetweet, det her. Men det er derfor, han er den største Romano inden for transfers, fordi han tweeter det igen. Og igen og igen. Dem, der så har gået klip, og ikke så det for tre dage siden, jamen de får den så igen her, ikke? Næsten 4 millioner visninger har den trods alt fået den her, ikke? Så ja, det er, hvad det er, ikke? Men Benfica, de signer Di Maria på en fri transfer fra Juve, tror jeg det er, ikke? Og han får kun en 1-årig kontrakt, ikke? Og så er det med Mount, ikke? Mount, han er klar i spyttet. Han signer ikke nogen ny kontrakt med Chelsea. Der er ingen intention om at forlænge. Han vil skifte til United, det er hans prioritet. Chelsea United, de er klar til at mødes, ikke face to face, for at finde en løsning for at få dealen færdig i næste uge, ikke? Og i dag er det lørdag. Så ja, de er klar til at mødes for at få den lukket, ikke? Men ja, vi kommer til, at de aflyser den, ikke? Og så er den der, ikke? Okay. Hvorfor har Romano tweetet den her? Hvorfor har han deleted den? Der var Turan. Turan confirmed, at han skiftede til Inter, men det gjorde han så åbenbart ikke. Nå, den er blevet slettet. Nå, den skulle vi lige snakke om. Nå, fint nok. Ikke? Turan, det stod, han var interesseret i Milan, men nu skiftede han så til Inter, ikke? Det kan ske, ikke? Ja, så det ved jeg ikke, hvorfor han slettede. Det må vi lige se på, ikke? Og så her. Just in i god aftes. I god aftes, mine damer og herrer, der var den her. Chelsea har afvist budet. United's tredje bud for Mason Mount, ikke? United, de tilbød 50 plus 5, og så er Chelsea klar med, okay, 58 plus 7, ikke? Så det ser stadig ud som om, at den lykkes det her, ikke? Fordi United er desperat for at få spilleren ind, og Ten Hag, han er rødglødende, han vil have spilleren ind. Så jeg går ud fra, at United betaler, hvad der skal betales. Det går ud fra, at de gør. Men det er mange penge for en spiller med et år tilbage i kontrakten. United kan ikke finde ud af at lave business. Det kan de. De kan ikke lave en Liverpool med McAllister. De kan ikke lave Manchester City, når de signer Alvarez. Og så videre, så videre. Du ved, de kan ikke lave god business i United. 80 millioner for Maguire, og så videre, så videre. Det kan de ikke finde ud af i United, hvad? Så nu er vi simpelthen blevet lukket her. Der er også det der med ejersession, og så videre, så videre. Ikke, det må vi se på. Men altså, hvis man kan lukke en aftale. Så første butikken, nej, det er jo en angriber, som man ikke har. Ikke? Og nu er der også nogle nyheder med Greenwood, at Greenwood har sat huset til salg, eller et eller andet, lejehuset ud, eller et eller andet. Så ja, det må vi se på. Ikke? Forhåbentlig spiller Greenwood ikke United. Det er jo lidt for, at han kunne have været Monster United, men ja, det er nogle gange sådan, at der sker noget uventet. Ikke? Så ja, Monica United betaler, Monica United køber til Kors og siger, hey man, okay, vi vil ikke betale, men vi gør alligevel. Monica, de gør det. Monica, den bliver lukket, den her, ikke? Monica, fordi hvis den, altså, United kan jo godt gå væk fra den her deal, det kan man altid sige, okay, det kan man ikke. Så er chancen, at der kommer en anden klub og hapser ham. Så kan det være, at ja, det er 100% det her. Altså, hvis United ikke sejner med så meget, så kommer Liverpool om en måneds tid og siger, 40 millioner, hvordan lyder det? Den er stensikker, ikke? Så må den ikke United, de køber ham, ikke? Må den ikke. Og så er der den her, mine damer og herrer. Busquets joiner Inter Miami sammen med Messi, ikke? Han siger farvel til Saudi-land, så de kan spille sammen i Inter Miami. Så kan de hygge lidt derovre. Så når der ikke er træning, så kan familierne mødes, og så kan de sidde og drikke en lille hyggetrol, og så kan de sidde derovre og snakke lidt spansk, og så videre, ikke? Og det, der bliver også,
Der bliver også snakket meget spansk i Miami, tror jeg det er også. Det er også, det er også godt for Messi, så behøver han ikke lære engelsk, så kan jeg bare snakke spansk derved, ikke? Så får han også argentinsk træner, så bliver der også snakket spansk træning, så behøver Messi ikke lære engelsk. Det er også besværligt at lære den i sprog. Det er det, altså. Nu griner vi lidt af det, fordi i Danmark, der er ligesom, altså, der kan jeg, der, altså. Okay, alle i Danmark kan ikke snakke engelsk, men det er ligesom, vi har vokset op med det derved, ikke? Så det lærer man, ikke? Ja, Busquets til Inter Miami. Og det, altså, det er lige så dårligt at joine Inter Miami, som det er at spille Saudi. Det er det samme. Altså, det er det samme gedeniveau. Det er det samme. Altså, det er ikke bedre at skifte til Inter Miami i Saudi. Det er det ikke. Overhovedet ikke. Der er ligesom lige så godt skifte Saudi Arabien. Det kan lige så godt. Lige så godt. Det kan lige så godt. Altså, 100%, ikke? Så det er der ikke noget... Det er der ikke noget med. Du kan ikke tro, at jeg synes, det er bedre at skifte til MLS, end det er at skifte Saudi Arabien. Det er stadig det samme, hvor det kun handler om penge, og der er ikke noget sprog. Det er vel. Så ja, farvel til Busquets. Farvel og tak, ikke? Og ja, så er den her... ja, jeg ved ikke, hvorfor Romano han havde slettet den her op, men i hvert fald her. Inter er enige om at signe Thuram. Here we go, ikke? Bla, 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 hvor meget han tjener, ikke? At de PSG, Leipzig og Milan er alle sammen blevet afvist af Thuram. Så han skifter til Inter. Så de har en dårlig uge i Milan, ikke? Jeg så på TikTok, der er sådan noget Milan fan til, der popper åbenbart op, hvor de første sviner Tonali, ikke? Og så efter giga skuffelse med Tonali, ikke? Så havde de håbet på, at de kunne få Thuram, og så skifter Thuram til Inter. Så Milan, de har det rigtig dårligt for tiden, det er klart, ikke? Det er ubehageligt, ikke? Shit, mand, ikke? Så ja, Thuram til Inter, mine damer og herrer, ikke til Milan, og Thuram til Inter igen, og Thuram igen, og Inter igen, han tweeter den så meget, ikke? Og her, dog, det har vi hørt om lidt rigtig længe det her, at det ham her, Edson Alvarez, det er så ham her, ikke? Som skifter til Dortmund på en 5-årig kontrakt, ikke? Og tæmper her, lige når han joiner Arsenal, ikke? Ja, det her, det er en excellent deal, ikke? Newcastle er perfekt for Sandro, ikke? Ja, agenten er selvfølgelig, jeg er selvfølgelig glad for, fordi han tjener en ordentlig slat på det, ikke? Ja, det er business. Det er business. Det er business, baby. Det er det. Det er business. Det er intet andet, vel? Okay, vi er hurtigt videre. Der er ikke sket mere lige nu, vel? Der er ikke sket mere lige nu, baby. Men mindre der er en Justin. Hvis der er en Justin, så skal vi se den. Er der en Justin? Det er der i gør, mine damer her. Vi kører herover. Hurtigt videre, ikke? Vi tager stille og roligt, ikke? Nå, Tottenham, okay, ja, en fin Tottenham. Det er lidt nede på en lidt lavere hylde, ikke? Tottenham er klar til at hente Jared Bowen, ikke? Som er, han er en, han er vist kant, ikke? Han kan spille, ikke? Tror jeg, er. Som er alternativ til Barnes, som spiller i Leicester, ikke? Det kan blive et svært skifte, fordi at West Ham vil ikke sælge. Okay. God source her på for The Athletic, ikke? Der hvor Ornstein han arbejder, ikke? Godt, Rabiot, det ved vi godt. Og så er den her med, at Greenwood har sat sit hus op til op for til leje, ikke? Lån, ikke? Rent, ikke? At det kunne være, at han er på vej til at skifte klub. Greenwood, han skal til en anden klub. Det er ærgerligt, fordi Greenwood, han kunne have blevet monster. Han kunne have blevet en god United. Talentet er helt psykotisk. Men det er den rigtige beslutning, at Greenwood, han skal til i et andet klub og et andet land. Fordi i England, der kommer de så ikke over den. Hvis han skifter til Italien for eksempel, jamen, så vil de kigge på den, og så vil de sige, ja, men der er den her sag, du ved, men vi er hurtigt videre. Vi er hurtigt videre, det er et nyt land, og så videre, så videre. Det vil være det fuldstændig rigtige for Greenwood. Det vil være gift for ham at komme tilbage i Premier League i den samme klub i United. Der vil altid være nogen, selvom der er nogle spillerne derinde, der sidder og siger, ja, det er fint nok, det er godt, men fuck det. Ja, det er bare historie og så videre, ikke? Og det var ærgerligt, den der lydoptagelse, men sådan er det, vi laver alle sammen fejl og så videre. Så vil der altid være noget ged i kronen, det vil der altid være. Men i en ny klub, der kan han starte på et frisk i et nyt land. Så det er den rigtige beslutning for Greenwood, det er det. Om United så låner ham ud, det er jeg lidt ligeglad med lige nu. Det er klart, det er bedst at sælge ham, men det er klart, at hvis du skal sælge ham nu, så skal klubberne ikke klar til at byde så meget. Manden har ikke spillet længe, og så videre, så videre, så derfor flyver prisen jo i bund. Det er jo klart, altså hvis han nu kommer fra en sæson her, hvor han har brændt den af, så han har scoret 15 mål, eller et eller andet, hvor han har fyret den af, ikke 20 mål, whatever, du ved, ikke så klart, så har prisen været høj, men på grund af hele skandalen og så videre her, så vil prisen for
vil Greenwood være meget, meget, meget lav. Hvis de så kan lave en låneaftale med Greenwood, jamen, så kan man jo fyre den af i en klub, og så er der mulighed for, at det kommer til, at prisen så stiger, så kan de så sælge ham næste år, for eksempel. Ikke? Det ved. Men det rigtige beslutning er ikke at få Greenwood ind. Der er ingen grund til at få alt det toxic ind, alt det toxic, som det bringer. Det er ærgerligt for ham, at han har sat sig selv i den situation. Sådan er livet. Han er frikendt, men alligevel ikke. Ikke? Så derfor så skal han væk fra United. Ikke? Jeg håber det. Jeg håber ikke, at jeg kommer tilbage. Nej, jeg håber det ikke, mine damer her. Jeg håber det ikke. Han skal videre til noget andet. Kom til en anden klub, så kan man se på det. Det vil være det 100% rigtige. Det vil være den rigtige beslutning, og alle kan komme videre i livet. Greenwood kan komme videre med karrieren. Han har fået karrieren tilbage, så der skal han ud og arbejde stenhårdt for den nye klub. Det er pissehammerende ærgerligt, mine damer og herrer, men sådan er det. Vi lynhurtigt videre. Det vil give så meget uro omkring Ten Hag's projekt med Greenwood. Der er ingen grund til at fyre ham ind. Ingen grund. Nu har man gang noget positivt. Ten Hag er in charge. Farvel til Ronaldo. Han brokker sig. Man skal have Maguire ud og så videre og så videre. Ten Hag, hans dyre showet, ikke? Og sådan er det. Det er ham, der er boss. Der er no nonsense, ikke? Derfor skal han ud. Det er klart, at jeg har ikke nogen angriber, men det er ligegyldigt, fordi at den situation her, som man er i, den er helt væk, så derfor så skal Greenwood ud. Så må man hellere forlænge med fucking Weghorst. Altså, det er trods alt bedre. Jamen, det er det desværre, ikke? Så ja, jeg skal aldrig se Weghorst igen, men så. Vi finder ud af, hvad der sker med Greenwood. Ikke lige nu, men måske i løbet af næste uge, så finder vi ud af, hvad der sker med Greenwood, ikke? Ja, Messi, det er ligegyldigt, det er ligegyldigt, det her, det er ligegyldigt, det er ligegyldigt, det er ligegyldigt, det er ligegyldigt, det har ikke noget med noget at gøre, vel? Og så er det den her med, at Chelsea har sagt, nej, ikke, her. United 54 plus 5 fra Mason Mount, ikke? Chelsea spørger om lidt mere, ikke? Det var den helt store i går. Tolama her vil gå til Inter, ikke? West Ham, de arbejder på at harpe Sakari. Jeg ved ikke, hvordan man siger det, jeg ved ikke, hvordan man siger det, vel? Som kan replace Declan Rice. Han var jo i Juve, og så var i Chelsea, hvor det åbenbart gik galt, ikke? Så ja, nu må vi se. Og Chelsea vil ikke have ham. Han var åbenbart ikke god nok i Chelsea. Du kan se her, ikke? Her Tonali er blevet presset ud af Milan, ikke? Han er selvfølgelig ked af, at han er blevet tvunget til at skifte, fordi at klubben har brug for penge, ikke? Det er kun derfor, han skifter, så de aldrig nogensinde solgt ham. Aldrig. Det er nogensinde, vel bæbe, ikke? Og så er der sådan set ikke mere. Her er Greenwood, ikke? Her er han tilbage i Greenwood, ikke? Ja. Whatever, bæbe. Whatever. Hurtigt videre, ikke? Så skal se, om der er nogle spændende United-nyheder. Er der det? Står her, at det næste uge, eller det uge, hvor United lukker aftalen for Onana. Deres nye målmand, som de gerne vil have fra en, der har med Champions League-finalen. Det vi skal vente og se, hvad der sker. Ja, United er interesseret. Ja, det er ham, de vil have. Han er også billigere, åbenbart, end Costa fra Porto. Det er ham, de gerne vil have. Men der står ikke noget med den på Romano. Der er ikke noget Ornstein. Der er ingenting. Så det, vi skal tage det roligt. Hvis man er United, der sidder og tænker, at den er ved at være der. Den er ikke ved at være der. Man skal have lukket Mount først. Og så skal man sige ham her. Og så skal man have en angriber. Hvis man kan få råd til det, hvilket det ser svært ud. Kan man sende nogle spillere også for helvede, mand? Sæt Maguire. Sæt mig Dominic. Sæt Martial for helvede, ikke? Så stille og roligt, ikke? Stille og roligt. Han har skiftet agent, så lad os se på det. Lad os se på det, ikke? Mason Mount. Okay, her. Fra Romano. Det er en interview med Romano. Mason Mount er klar til at kæmpe for et plads, også selvom det betyder, at han skal join gratis næste år, ikke? Men så mange vil ikke have, at den her deal skal kollapse, vel? Her er der står, at Bayern er også interesseret i Mason Mount, ikke? De har spillet sammen, Tuchel har jo haft Mason Mount i Chelsea, så det er sikkert rigtigt, ikke? Det er sikkert rigtigt, ikke? Det er lige meget med Kanye West. Så ja, det var sådan set det, der var, mine damer og herrer, ikke? Mason Mount. Den må vi se, om den bliver lukket. Lad os snakke videre. Senere på den, mine damer og herrer. Det kan være, der kommer en eller anden fuldstændig vanvittig bombe. Det ved man aldrig. Hvad? Kan de lukke magen i dag? Jeg tror ikke, den vil lukke i dag. Jeg tror lige, de skal tænke lidt. Kostverden ikke bliver til noget. Skift the rise til City. Lad os se, hvad der sker, mine damer og herrer. Busquets, han skal hygge sig med Messi over i
Miami. Jeg ved ikke hvorfor, men det skal han ikke. Hej.